og velkommen til. Det her, det er som Mads også lige fortalte, første gang jeg skal prøve at lave en time i streg, og det er en rigtig dårlig måde at starte et show på. Velkommen til noget, jeg måske kan finde ud af, men det ved jeg ikke rigtigt, om jeg kan. Det bliver noget med åben ild og damer, der skal saves over. Og vi ser, om vi kan finde ud af det, men sådan er det. Grunden til at gøre det, det er fordi, jeg har lavet stand-up i 5 år nu, og mange af mine venner, når de har lavet noget i 5 år, så er det sådan noget med at tage sig en uddannelse. Og jeg har drukket øl og snakket om min tissemand, og jeg tænkte, det skal da også have lov at fejres. Så det er derfor, vi er her. Tak fordi I er kommet. Nu kommer den næste time til at handle om hårene på mine testikler. Nej, det gør det ikke. Der er ikke ret mange, der ved det, og man kan heller ikke lige se det, men jeg er en meget travl mand, der er. Men det bliver man at sove til klokken 16, skulle jeg helst sige. Det er umuligt at nå noget som helst. Men jeg kan godt lide at sove længe, og når jeg så står op, så går jeg på nettet, og det er cirka mit liv. Jeg elsker at være på nettet. Jeg sad og surfede lidt på nettet den anden dag, så faldt jeg over et billede af en panda, hvor der var nogen, der havde retoucheret det sorte omkring øjnene væk. Der. Allerede lige der, Martin, der er det mega sjovt. Nå, men jeg kan jo godt lige hilse at sige, en pandas øjne er i virkeligheden sådan nogle meget små, røde, sammenbitte psykopatøjne, der bare får det til at se ud, som om den lige har sat sig helt forkert på noget bambus. Og det er kraftedeme ikke i orden at lægge sådan et billede op, mand, fordi en almindelig panda, det er en nuttet bamse. Men hvis du lige fjerner det sorte omkring øjnene, så bliver det tydeligt, den er fisende psykopat, jo. Det er jo derfor, kvinder går med make-up. Så ja. Singlefyrene satte sig ned i hjørnet. Vi tør godt! Jamen, jeg er lige så overrasket. Jeg troede også, make-up var der for at fremhæve sådan et par dybe, smukke kvindeøjne, man bare kunne sidde og blive helt forelsket i. Men det er jo for at kamuflere det der raseri, I alle sammen render rundt med. Fuck, man. Jeg har ikke fået en orgasme i 14 måneder. Hvor kraftedeme ikke har løbet tør for eyeliner, dog. Og der var det. Så er der brunch. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke så klog. Men jeg gør heller ikke så meget med make-up. Det gør jeg sgu ikke. Jeg har fået lavet en del tatoveringer efterhånden, og det er jeg godt selv klar over. Jamen, det er vigtigt, men altid husk at sige det, fordi der er stadigvæk mange, der kan finde på at spørge, hvad nu hvis du fortryder det, Martin? Og jeg har det sådan lidt, prøv at høre her. Altså, vi træffer sgu alle sammen valg, som vi skal leve med resten af vores liv. Jeg forstår bare ikke, hvorfor selv folk, jeg kender, kan finde på at komme hen og sige, ja, men det er jo permanent. Hvad så, når det bliver grimt? Det ved jeg ikke. Tak for omsorgen. Hvordan går det med dine børn? Jamen, de er fandme også permanente, og hold kæft, hvor bliver de grimme lige pludselig, mand. Dem får man jo heller ikke bare sådan lige fjernet, jo. Medmindre man boller dem, selvfølgelig. Nå, det er ikke, altså... Det er ikke mig, der siger det. Det er loven. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke tage credit for. Men det er også meget fint, at man ikke får fjernet sine børn sådan lige. Så var der ikke nogen af os, der var her i dag, jo. Hvis ens forældre bare kunne kigge på deres lille fede teenager og tænke, det der gider jeg ikke glo på mere. Ens mor går ned til lægen, jeg vil gerne have ham der fjernet. Hvorfor? Ja, fordi jeg fik ham lavet, da jeg var 18. Nu er det ligesom om, det ikke er så meget mig, det her med at være mor længere. Tænk bare på, om du havde sådan en laserkanon, du kunne skyde ham i ansigtet. Så vi kunne få det overstået. Det er sjovt nok altid ens forældre, der er de første til at være formanende, når man kommer hjem og er blevet tatoveret. Jeg kan huske, at jeg kom hjem en weekend, så sidder vi og snakker. Så lige pludselig, så siger de begge to, nå, hvad som alle de ting, du har sagt nej til nu, Martin? Nu har du sagt nej til alt muligt, sådan helt på automatik. Nu kan du for eksempel aldrig nogensinde få et arbejde i en bank. Satans, der røg den drengedrøm. Fy for helvede. Jeg har tatoveringer på armene, mand. Jeg kan tage en skjort på, så kan jeg sgu godt få arbejde i en bank. Jeg kan ikke få arbejde i en bank, hvis jeg sidder i bar mave. Det er nok de færreste, der kan slippe afsted med det. Forestiller jeg mig. Hvad så, hvis du bliver forvekslet med en rocker? Det ved jeg ikke. Så kan jeg tage folks drinks i byen uden konsekvens. Jeg kan ikke se, hvordan det er at tage over på den. Det kan jeg kraftedeme ikke. Men det er fordi, jeg tror, det er fordi mine forældre de er forlandet, og de kan ikke lide sådan nogle ting, og de synes, det er mærkeligt. Men de gjorde også ting, da jeg var lille, som jeg synes var mærkeligt. Jeg voksede op i et af de der hjem, hvor man opbevarer toiletpapir, ved at man lige har en rulle ude på badeværelset, og så har man lige resten af pakken i et skab ude i køkkenet. Jeg har spurgt flere gange, hvorfor har vi ikke lige alt vores toiletpapir der, hvor det tit er, at vi lige sidder og mangler det. Jeg har fået det samme svar hver gang. Det er fordi det er grimt, Martin. Det er fordi det er grimt. Det ser så grimt ud. Det ser så mega grimt ud, når det ligger derude. Det er så grimt. Kan vi blive enige om, det er også ret grimt, når man løber med bare røv gennem stuen? Nej. Toiletpapir på toilettet, det er grimt. Pøller på gulvtæppet, det er rigtig flot. Det kan vi alle sammen godt lide. Jeg ved ikke, I kommer sikkert også til at lægge mærke til i løbet af den næste times tid, at jeg ikke altid er mega positiv. Og det ved jeg godt, og det er noget, vi arbejder med.
Nej, men jeg har altid været lidt... Min far, han har altid kaldt mig pessimist. Det har han. Han har også nogle gange kaldt mig Martin, men han har sagt, Martin, du er pessimist, har han sagt. Og det er jeg. Jeg er pessimist, og jeg vil gerne stå ved det. Fordi jeg synes virkelig, at pessimisme, det er den sundeste indstilling, man kan have til livet overhovedet. Jeg ved godt, det lyder forkert, men prøv lige at tænke over en gang. Hvis man altid siger, det her, det kommer til at gå galt, så kan der ske 2 ting. Enten så går det helt vildt godt, og så bliver man mega positivt overrasket og glad. Eller også så går det galt. Og så fik man ret. Det er da også dejligt. Så har man da overskud til at stå og sige, nå ja, det kan godt være, det bliver en mongol, men hvad sagde jeg? Mongoler, buh! Ja. Jamen, jeg er ikke altid negativ. Jeg kan godt være optimist nogle gange, hvis det er fuldmåne. Men det er primært der, jeg er det. For så vokser mit hår og sådan noget. Men jeg kan ikke fordrage folk, der tror selv, at de altid er optimister, fordi sådan nogle mennesker findes, men det er mongoler. Hvis du er et almindeligt rask menneske, så er du ikke altid glad. Det kan ikke lade sig gøre. Sådan kan du fysisk ikke hænge sammen. Jeg er bare fucking træt af de der folk, der tror, at de altid bare, jeg er bare altid glad. Tag nu ja-hatten på, siger de. Tag nu bare din ja-hat på. Hold nu kæft, mand. Jeg gider da ikke. Hvis du står og laver et eller andet lort, vil jeg da gerne have lov til at sige, at det er noget pis. Jeg gider da ikke være med. Nej, tag nu ja-hatten på. Optimister siger så meget lort. Tag nu ja-hatten på. En fremmed er bare en ven, du ikke har mødt endnu. Ja. Eller en psykopat, der vil syge en hat af dine baller. Altid lidt et sats, er det ikke det? Hvis der sidder nogen herinde lige nu og tænker, jeg er altid optimist, det skal du ikke bestemme, dit fede svin. Så vil jeg godt lige sige, hvis man har det sådan, så er man samme type menneske som Michael Bjørnsson. Michael Monet, penis Michael. Det er sådan, man fysisk kommer til at se ud, hvis man altid er optimist. Bare sådan en helt Hollywood-plastikagtig i ansigtet. Bare, det er så sindssygt. Familien for Hollywood, det er jo bare resultatet af en proces, hvor alle har haft ja-hatten på. Hele vejen igennem. Bare stået, det er det bedste tv, vi nogensinde har lavet. Ja, det er det kraftedeme da. Det er en voksen mand, der sidder og spiser Nutella i et badekar. Det er perfekt. Hvis bare der havde arbejdet en enkelt pessimist på TV3, så var vi fri for så fucking meget lort, mand. Det ville være så dejligt. Og jeg skal ikke stå og kaste med sten, fordi jeg har selv arbejdet på SBS. Det er dem, der har kanal 4 og 5, blandt andet. Det er bare TV3's retarderede lillebror. Det er jo helt vildt. Jamen, jeg arbejder ikke nede i TV-afdelingen, men jeg har gået og forestillet mig meget levende, hvordan det er, de får deres idéer på de kanaler. Og jeg har kommet frem til, at jeg tror, det foregår ved, at de møder ind mandag morgen, så sveder de lidt alle sammen, fordi der er ikke nogen af dem, der har fået en original idé i løbet af weekenden. Så går de lidt i panik. Ej, det er ikke så godt, det her, det er ikke så godt. Så tænder de for TV3, så får de øje på, ej, prøv at se, TV3 har sådan et madprogram, hvor halvkendte mennesker laver frokost hjemme i stuen. Skal vi ikke også lave det? Bare kedeligere. Jo, vi skal have flere kedelige madprogrammer, ja! Og så sender de drømmekage rundt og high-five, og har en fest over det i et par timer, og så sveder de lidt igen. De går i panik igen. Fuck, vi skal have en idé mere inden weekend. Nej, fordi det er weekend efter mandag. Det er det derude. Og så skal de lige have noget inspiration igen. Så tænder de for TV3, så får de øje på, ej, prøv at se, TV3 har også et program med unge mennesker, der bor på hotel, og bare er helt vildt dårligt opdraget og er dårlige forberedere for en hel generation. Skal vi ikke også lave det? Jo, vi skal! Men har vi budget til at sende til Mexico? Nej. Hvad med Rømø? Ja! Det er så nemt at lave tv. Yes. Jeg hader det. Jeg hader mange ting. Jeg kan ikke lide at se tv, og jeg kan ikke lide at være ude i virkeligheden. Så jeg har et problem. Et stort, kæmpe problem. Nej, men jeg synes, der er så mange ting, jeg ikke forstår. Jeg forstår ikke, hvorfor man kan få en bøde for at købe en lys på sin cykel. Det forstår jeg ikke. Hvis jeg skal have en bøde for at købe en lys på cyklen, fordi man ikke kan se mig, så skal jeg lige have at vide, hvordan politiet fik øje på mig. Stop, du er helt usynlig. Kom herover. Man kan slet ikke få øje på dig. Det er kraftigt. Ej, det er vanvidskørsel, det der. Du er fløjtende psykopat. Du skal lige have en bøde. Værsgo. Hvor fanden blev han af? Fuck, han har slukket lygten igen, mand. Ikke? Fantomet på en jernhest. Det var for den nederen. Jeg ved ikke om alle herindefra fra København, men dem der er, vil sikkert også kunne ikke genkende til. De der cykeltyverier, de skal stoppe nu. Jeg gider det ikke mere. Der bliver stjålet 8 milliarder cykler i sekundet efterhånden. Det er for mange, det er også løgn, men det er kraftigt. Det vil ikke være i orden, hvis det var rigtigt. Og jeg er træt af det. Jeg har det sådan lidt, for nu fang i cykeltyve. Hvorfor gør jeg ikke nogen noget? Altså, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget? Gør noget? Og man finder ud af, at det er fordi politiet er travlt med at stå ude på Christiania og ødelægge min eftermiddag. Og det er ikke i orden. Få nu fanget de rigtige forbrydere. Få nu fanget de cykeltyve. Ellers så skal vi jo bare til at vende os til, at cykler bliver stjålet på mere og mere vanvittige måder jo. Indtil jeg ringer ind eftermiddag og siger, fuck mand, min cykel er lige blevet stjålet. Hvad skete der? Jamen, jeg holdt for rødt, så bliver det grønt, så har jeg ikke nogen cykel. Jamen, det er kraftedeme. De der polakker, mand, de drøner rundt i varevognen og har 8 arme og kan stoppe tiden. Det er kraftedeme. Umuligt at gardere sig.
Og man kan jo ikke... København er en cykelby i min bare røv. Man kan jo ikke parkere sin cykel nogen steder mere. Det er jo så sindssygt. Alle butikker har de der messingskilt hængende, hvor der står cykler fjernet siden ansvar. Jeg bliver rasende. For det første, fordi det er ulovligt. Jeg ved ikke, om det er ulovligt at sætte skiltet op, men det må ikke fjerne noget uden ansvar, selvom du skilter med det. Du kan ikke bare gøre ting uden ansvar. Velkommen til Netto. Børn, der larmer, myrdes uden ansvar. Vi er røvlige. Så kan du finde dine unge nede i køledisken om 4 minutter. Jeg er fucking ligeglad, mand. Det er Mærsk, der betaler min løn. Vi behøver ikke give en for. Jamen, det er så sindssygt. I må ikke bare stjæle min cykel uden ansvar. Hvad fanden bilder I ind? Jeg forstår heller ikke, hvorfor det er nødvendigt. Jamen, det er fordi, hvis der holder rigtig mange cykler, så kan man ikke se mit vindue. Hvorfor er det et problem? Jamen, det er fordi, så ved man ikke, at der ligger en butik, jo. Hold nu op. Jamen, det har jo aldrig været et problem. Der lige en fyr, der er gået forbi og tænkt, lå der ikke en Føtex der? Nu holder der bare en mountainbike. Jeg skulle ind og handle alt muligt. Det er kraftigt irriterende, det der. Men hvis det var så stort et problem, så var der jo ikke cykelhandlere. De ville jo bare være usynlige for almindelige mennesker. Der ville bare holde 20 cykler på række, og man tænkte, hvad fanden ligger der derinde? En kæmpe Føtex eller hvad? Det giver ikke nogen mening. Jeg synes heller ikke, man kan ikke gå på internettet mere, uden at blive rasende heller, fordi... Nej, men fordi det er snart blevet sådan en refleks, at når man går på nettet, så skal man på Facebook med det samme. Og det skal man jo ikke gøre, hvis man gerne vil være i godt humør resten af dagen. Det er jo forfærdeligt. Nej, men nogle af de mennesker, man er venner med på Facebook, det var jo folk, man kendte en gang, da man var 14 år gammel. Og man bare tænker, jeg ved slet ikke, hvem du er i dag. Lad være med at være retarderet på mit internet, tak. Der var 4 af mine venner, der den anden dag havde trykket synes godt om på en Facebook-side, der bare hedder Den Topløse Frisør. Frisøren for dig, der vil mere end bare klippes. Hvem vil frivilligt klippes af en dame med bare patter? Held og lykke med ikke at få klippet ørerne af, mand. Bryster. Jeg blev klippet af min mor, da jeg var lille, og hun klippede mig nogle gange i ørerne. Hvis hun også bare kander, så havde jeg ikke haft noget ansigt i dag, mand. Det er jo for sindssygt. Hvad fanden er det også for en frisør, der tænker, det er en pissegod idé, så lader jeg være med at tage tøj på arbejde. Det virker slet ikke uprofessionelt. Nej. Så får jeg sådan en masse unge fyre ind i min butik og giver dem sådan en klæde på, der dækker herfra ned til tæerne. De kommer ikke til at sidde og onanere. Det er jo ikke et klæde, der holder hår væk fra sædet. Det er et klæde, der holder sædet væk fra håret. Det er jo det der. Jeg synes, det er så sindssygt. Men hvis man skal sige noget pænt om det initiativ, så er det da, at det bare bliver tydeligt, at det der med at kæmpe for ligestilling, det kan man da godt stoppe med lige nu. Der er bare forskel på mænd og kvinder. Det er der jo. En kvindelig topløs frisør, pissegod idé, masser af penge i butikken. Den bukseløse barberer, nej! Vil de venligst slippe mit skæg her? Grunden til, at jeg overhovedet gider at snakke om det, det er fordi, at jeg forstår ikke, hvorfor bryster stadigvæk kan sælge ting. Det forstår jeg ikke. Og I må ikke misforstå mig, jeg elsker bryster. Jeg synes, bryster er det flotteste i hele verden. Jeg er fucking ligeglad, hvad de sidder på. Det er pisselig meget. Jamen, det kan være en gammel hund eller et kakkelbord. Jeg er røvligeglad. Men jeg forstår ikke, hvorfor bryster stadigvæk kan gøre ting interessante. Hvis man tager et billede af en bil og på bryster, så er den bil automatisk mere spændende, fordi der er bryster. Det er så åndssvagt. Vi har alle sammen set bryster. Hver anden af os har dem. Nogle af os har dem, selvom vi ikke burde have dem. Det burde ikke være. Det burde ikke være noget, der kunne gøre ting mere spændende, end de er. Seriøst, Fitness World havde en reklame på et tidspunkt, som bare var en plakat, hvor de havde taget et billede af en dame herfra og hertil, og så skrevet Fitness World henover, og så havde hun en top på. Så kan folk gå forbi og tænke, nej, Fitness World har taget et billede af et par bryster. Så må de jo være det bedste fitnesscenter. What? Ekstrabladet, mand. Der var heller ikke nogen, der læste det lortejournalistik, hvis ikke det var plastret til i patter fra højre til venstre. Og vi mænd, vi sidder jo stadigvæk bare, patter på papir. Det er nærmest de bedste patter. Det er så fucking retarderet. Jeg forstår heller ikke strip. Det må jeg også være ærlig at sige. Det forstår jeg ikke. Jeg kan godt se, at det kan være hyggeligt en gang imellem. Det måske også det forkerte ord at bruge. Men jeg forstår ikke konceptet, for hvis man tænker over konceptet strip, så burde det være en straf. Det burde være noget, man gav til folk, man ikke kunne lide. Jeg forstår ikke de der 18-årige knægte, der er helt op at køre, når de har holdt fødselsdag. Bare kommer løvende. Woohoo! Jeg har de bedste venner! Så købte de mig en stripper! Yes! Men tænker, okay, fedt, tillykke med det. Så havde dine venner købt dig sådan en lækker nøgen dame, du ikke måtte røre ved. Fedt, mand. Havde de også låst kagen ind i køleskabet, eller hvad? Nå, men hvad er argumentet? Jamen, det er fordi en stripper pepper festen op. Hvordan gør hun det præcis? Hun hopper op af en kage måske, så danser hun lidt rundt, så tager hun sit tøj, og så skrider hun. Så sidder du tilbage med blå løg og en smadret lavkage. Fedt. Det var en perfekt fest. Kunne du ikke også have trådt i noget andet mad, nu du var her din so, mand? Tak, fordi du ødelagde min fødselsdag. En stripper er jo bare en kvinde, der efterlader mænd alene og liderlige tilbage.
Og så giver vi en 5.000 kroner for det, og siger, tak fordi du kom. Stemningen efter strip burde jo bare være 80 rasende mænd med frøder munden, der bare sidder, hvad fuck foregår der? Så sidder jeg med den her nu, og hun er gået. Hvad helvede? Hvem fik den lorte idé? Var det Allan? En eller anden hold, Allan, jeg skal knæppe noget af det nu. Og så kan man gå til strip-fitness også nu. Jeg har ikke, men man kan, hvis man har lyst. Fordi strip er også kunst. Nej, hold nu op. En stripper, det er en luder, der ikke har læst færdig. Nu står det. Men ærligt talt. Jeg bliver sådan en god far, det bliver helt vildt. Min datter kommer og siger, jeg vil gerne være stripper. Nej, du læser færdig, mand. Ikke er sådan en halvuddannet en, der ikke kan babbe et par kugler, du. Jeg bliver bare sådan. Hvad er det for en tabermentalitet? Ja, så bliver det ufint. Hvad hedder det? Og alt det her had på nøgne damer, det er der selvfølgelig ikke noget, jeg kun har, fordi jeg har fået mig en kæreste. Nej. Men det har jeg, og jeg er simpelthen så glad for. Jeg er simpelthen så glad for hende. Hun er så dejlig. Og en af grundene til, at jeg er virkelig, virkelig glad for min kæreste, det er, at hun er lidt ældre end mig. Og det tror jeg selv, hun synes var et problem i starten. Men det er fordi, hun ikke forstår, hvor perfekt det er. Fordi ældre kvinder får mere lyst til sex, og jeg er mig, så det Men hun er 6 år ældre end mig og gymnasielærer. Det er jo bare det scenarie, jeg har gokket til i 12 år, mand. Jeg har smidt min seng ud og købt et kateter og et videokamera, og nu skal der kraftedeme laves hjemmevideoer. Det bliver fandme godt. Men jeg forstår seriøst ikke, hvorfor hun gider være sammen med mig, fordi jeg har været single i lang tid, og jeg hader mig selv, og jeg synes, jeg er klam og ulækker og sådan noget, og jeg forstår ikke, at hun kan holde det ud, fordi jeg synes, jeg er verdens klammeste menneske. Det kan vi lige så godt indrømme. Det er jeg. Men jeg vil godt lige fortælle, hvorfor jeg er ulækker. Det vil jeg sgu godt lide. Den kan vi godt lige tage. Jeg har altid været sådan lidt tyk i det, og det er ikke det, der er ulækkert. Det må man sgu gerne være. Det er ligegyldigt. Men dem, der er tykke, vil også godt kunne forstå det, jeg siger nu. Når man er lidt tyk og har lidt meget kød på maven, så sker der nogle gange det, at jeg har en delle hernede, for eksempel. Og så har jeg en delle heroppe, og så sidder min navle inde i midten. Og det er ikke sådan en lille flad modelnavle. Det er sådan en dyb drøbstenshule af sved og lort. Og det... Problemet er, at det er lidt det samme system som en røv, man lige har vendt 90 grader, hvor det her det er ballerne. Så nogle gange så lukker de sig lige sammen om navlen, og så bliver der sådan en dejlig navlevakuum, hvor ting kan ligge og rådne i fred i en 60-80 dage. Og det er forfærdeligt. Men fordi det, der sker, når jeg går rundt i løbet af dagen, der jeg sveder lidt. Det er meget varmt, det sveder, det løber ned i mit bryst som sådan en lille flod af ulækre ting. Og så er der sådan lidt hår og lidt nuller med, og så ligger det så ned i navlen. Og så kan jeg komme hjem om eftermiddagen, så tænder jeg lige min computer, så spiller computer, så sætter jeg mig ned, så lukker det sammen. Bup, så er der navlevakuum. Så ligger det og gager og bobler og syder dernede og bliver rigtig, rigtig dejligt. Og så om aftenen, så piller jeg måske lige navlen, lige dufter. Det lugter præcis som hvis man lige havde givet fingre til en gammel mand med tyndskid. Fy for satan. Det kan jeg godt lide. Hold kæft, det er lækkert, mand. Men det er jo en anden, jeg har jo et andet røvhul midt på maven, lad os bare være enige. Nogle gange så tror jeg kraftigt, at min tyktarm, den har løsrevet sig og bare ligger og pøller ud en gang imellem. Jeg fatter ikke, hun ikke har nævnt det en gang imellem. Bare én gang lige. Der lugter numse. Nej. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, at jeg overhovedet, altså, fordi jeg er så dårlig til at være forelsket også. Oveni, at jeg har en klam krop, så er jeg også dårlig til at være forelsket. Jeg er så fucking dårlig til det, mand. Og jeg vil godt lige forklare min teori om, hvorfor. Fordi det, jeg tror, der er sket, det er fordi, jeg er en fyr, vil jeg godt starte med at sige. Det er det. Og det kan godt være, det lyder mærkeligt, men det, jeg har fundet ud af, det er, at gennem de sidste 30-40 år, der er I kvinder blevet mere og mere frigjorte og selvstændige, og det er skide fint, det er perfekt, det er sådan skal det være. Problemet er så bare, at så er I begyndt at mødes i en masse kaffeklubber, hvor I lige har diskuteret mænd frem og tilbage. Så er der ikke lige nogen, der har læst korrekturer på det, I nået frem til. Og det er her, problemet opstår, fordi nu skal vi mænd leve op til en masse løgnhistorier, I har fundet på, som ikke giver nogen mening. Der er kraftet med mange piger på min alder, der kan finde på at sige, hvis en fyr ikke virker interesseret, så er det fordi, han er det. Nej. Så er det fordi, han ikke er det. Det er meget nemt, jeg forstår ikke. Hvad fanden er det? Velkommen til første lektion i kvindelig selvbenægtelse. Hvis en fyr han siger, du er lækker, så er det fordi, du er det. Hvis han siger, du ikke er lækker, så er det også fordi, du er det. Ja. Det er så irriterende, fordi nu skal vi springe og danse rundt om alle mulige regler, I har fundet på, som vi ikke aner, hvordan er opstået. Jeg har været forelsket flere gange i mit liv, og jeg har hver gang bare tænkt, det kan jeg ikke finde ud af selv det her. Jeg er nødt til at spørge mine veninder til råds om, hvad jeg skal gøre, for ellers bliver det for farligt.
Og så gjorde jeg det, og det skal man jo lade være med, fordi jamen, de siger bare lort, man ikke forstår. Jeg fik det samme råd af dem alle sammen. Det var bare, du skal bare være ligeglad, Martin. Du skal bare være ligeglad. Bare være ligeglad. Bare være fuldstændig ligeglad. Ellers virker du desperat. Hvad gør jeg? Desperat havde været at lege en kælder i Sydhavn og købe en varevogn. Det er desperat. Det er kraftedeme ikke desperat at invitere nogen, du godt kan lide i biografen, mand. Du skal ikke sende mig på date, hvor det eneste råd er bare være ligeglad. Du skal bare være ligeglad. Jamen, det er det eneste, du skal gøre. Bare være ligeglad. Så er det jo klart, at jeg kommer tilbage dagen efter og siger, hold kæft, det gik godt med at være ligeglad. Men hvad skete der? Jamen, hun faldt og slog hovedet. Og så pissede han i ansigtet. Det er så kold i røven. Det er helt vildt. Jeg tror, hun ringer lige med det samme i morgen. Det skal nok. Det er jo derfor, den der åndssvage 3-dagesregel er opstået med, at man ikke må skrive før 3 dage efter en date, fordi ellers er man en bimlende psykopat, der vil voldtage folk. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Hvis man er forelsket, så er det det eneste, man har lyst til. Bare med det samme, man kommer hjem, bare skrive en eller anden besked, der kunne bryde isen. Sådan noget romantisk, for min kønsår lugter af honning. Men det tør man jo ikke nu. Det tør man jo kraftedeme ikke. Og jeg vil ikke være halvt så sur over det her, hvis ikke det også var fordi, der er mange piger, der har misforstået lidt sig selv. Fordi der er mange piger, der tror, at hvis de skal score en fyr, de er blevet forelsket i, så det bedste, man kan gøre, det er at spille kostbar. Nej, men fordi, hvis du spiller kostbar over for en fyr, der ikke kender dig, så tror han med 90% sandsynlighed, at du bare er et røvhul. Det er det. Jamen, fordi jeg siger ikke, at man ikke kan være kostbar. Det kan man godt. Man kan godt være naturligt kostbar, hvis man er intelligent og har selvsikkerhed, og ikke boller med alt, der bevæger sig. Men hvis man er en pige, der om sig selv siger, jeg kan godt finde på at spille kostbar, så har du lige indrømmet, at du spiller, mand. Du har lige indrømmet, du lader som om, fordi du i virkeligheden har vildt meget lyst til pik, men det er bare ikke socialt acceptabelt at vise det hele tiden. Du vil gerne være en der med oppe i baren, sådan en klam kælling med en klaphat med 2 dildoer på, der bare står ring, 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 ring. Så kører hjemtidsbilen. Men tør ikke stå ved det, mand. Stå nu bare ved det. Fordi så kan vi se det på lang afstand, for man skal ikke forelske sig i piger, der spiller kostbar. Det skal man kraftedeme ikke, fordi det er de samme typer, der kommer hjem efter et par dage og siger, ja, altså, når jeg har en kæreste, så kan jeg stadigvæk godt finde på at gå i byen og få en lille skyldig drink af en fremmed fyr, jeg ikke kender, fordi det kan jeg ikke se, der er noget galt i. Nej, men det er der heller ikke noget galt i. Hvis der bare er noget, der hedder en lille uskyldig drink fra en fremmed fyr i byen. Hvad fuck er det for en verden, du lever i, mand? Er du trådt lige ud af Narnia, eller hvad fanden foregår der? Hvad er det, du tror, der foregår op i hovedet på en fyr, der står oppe i baren og siger, en pige, jeg ikke kender, jeg føler mig gavmild. Værsgo, hej, det var det. Det var da slet ikke 80 kroner, jeg havde investeret i min pik, og resten af den her aften, nej. Det er da bare mig, der giver gratis drinks til folk, jeg synes ser søde ud. Det er da helt sikkert. Det er så åndssvagt. Men helt seriøst, det der med at spille kostbar, jeg kan grundlæggende ikke forstå det. For jeg kan ikke forstå, hvordan I kan finde på at lære fyre, at hvis I ikke virker interesseret, så er I det lidt nogle gange alligevel. Det er jo derfor, I bliver voldtaget hele tiden. Nå, men det er det. Jeg tror virkelig, at alle voldtægter er startet ved, at der har stået en fyr op i baren og sagt til sin ven, prøv at se hende derovre, hun har ikke kigget på mig hele aftenen. High five! Og nu går hun, jeg skal med. Ej, hun sætter i løb, det kan ikke gå hurtigt nok. Du har gjort det igen, Martin, din charmeur! Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lide at ryge hash. Jeg var på Roskilde Festival i år, og der fik jeg en... Ja, der er folk herinde, jeg har været på Roskilde med, og det der skete var, at jeg blev anholdt og fik en bøde for at have pot på mig, og det blev jeg selvfølgelig meget ked af, fordi så havde jeg ikke mere pot. Og jeg havde virkelig glædet mig, det var først på ugen, og det var fantastisk surt, men jeg ved godt, der sidder nogen nu og tænker, prøv at høre her, hvis ikke du gider have en bøde, så kan du lade være med at gøre noget, der er ulovligt. Og det er også rigtigt nok. Men det er en festival for helvede. Det er en fucking festival. Hvordan kan det... Der har gået 4 mand rundt hele dagen og let efter noget sindssygt, der bare skulle slås ned på. Bare gået og set det ene mere vanvittigt andet. Hvordan blev jeg den mest kriminelle mand på Roskilde? Hvordan skete det? De har bare gået 4 mand rundt hele dagen, bare kigget på ting. Hey, der løber en nøgenmand rundt med en teltpæl ud af røven. Nej, det er ikke sindssygt nok. Det er fandme ikke sindssygt nok. Der står en og flyver med drage hen ved højspændingslederne. Nej, det er heller ikke sindssygt nok. Nej, det gider vi ikke spille tid på. Der står en voksen mand og skyder en dåseøl ud af forhuden ind i munden på sin bedste ven. Nej, det er heller ikke sindssygt nok. Der sidder en tyk mand og sover i en campingstol! Angreb! Også fordi, jeg har snart røget i nogle år, så jeg har ligesom forberedt mig på, okay, fælden klapper nok en dag. Og så er man jo altid sådan lidt, når man godt ved, at noget en dag går galt, så forbereder man sig lidt på det. Så ved man godt, hvis det sker, mand, så siger jeg det her, så siger jeg det her. Så siger jeg det her, mand. Ja, du er selv anholdt. Og så når man aldrig rigtig længere det.
Men når det så sker i virkeligheden, så er det overhovedet ikke sådan, man reagerer. Nej. Så står man bare helt skoleret, som om man er 5 år gammel. Bare, ja, du må godt se noget i det gør jeg aldrig igen. Det var godt nok forkasteligt. Nej. Det fortryder jeg rigtig godt meget. Man er bare skæv, mens man gør det. Nej, det skal aldrig ske igen. Og problemet er, lige så snart de der betjente er gået væk, det er civilbetjent. Lige så snart de er forsvundet, så får man fatevnen tilbage og bare står og tænker, hvorfor så jeg det ikke på lang afstand, mand? Fordi lad os være ærlige, de er klædt ud. Det er det, de er. De er ikke civile, de er klædt fucking ud. De går 4 mand rundt, samlet flok, 35 år gammel, ikke drikker øl, bare gør sådan her. Nej, I er bare helt almindelige festivalgæster. Man kan bare se på dem, de har holdt et møde dagen før, hvor de har siddet og diskuteret, hvad fanden der skulle ske. Bare lige sidde og vente lidt, hvordan ser unge mennesker ud i dag? Flemming, hvad med, at du tager tørklæder på knæ og albuer? Hvad med, at du gør det? Og så lige en bøllehat til at toppe den af med. Ja, det er kraftigt. Det er sådan, alle unge mennesker ser ud, du. De ligner 80'er breakdancer, der er blevet voldtaget af Ulla Terkelsen. Det er kraftigt. Det er fandme godt. Nej, så det var en lortefestival. Men jeg ved godt, jeg bliver bare så sur nogle gange på sådan noget, fordi de gør jo bare deres arbejde, og det er også fint nok. Men jeg synes bare, nogle gange må man godt være lidt autoritetskritisk. Jeg ved godt, der er mange, der ikke er det i det her land, fordi vi har det godt, så hvad skulle man klage over? Men for helvede, altså, der er også bare nogle ting, hvor man er nødt til at sige, nu stopper. Nu det hører op nu. Prøv at DF over sommeren, ikke også? Der har de lige sikret sig nærmest 20% af stemmerne efterhånden. Det er sgu ret vildt. Jeg er ret imponeret over DF som parti, fordi det er ligesom om, de kan trylle. Det er ligesom om, de kan magi. Jo flere retarderede ting, de siger, jo flere stemmer på dem. Det burde være omvendt, men nej. Den her sommer har de bare sagt det ene mere sindssygt retarderet lort efter det andet. Og folk er bare stemt. Der er 20% der stemmer på dem nu. De har bare været ude og sige alle mulige ting. Bare sådan, hvis 2 mænd gifter sig, så synes jeg faktisk, det er lige så mærkeligt, som hvis en mand gifter sig med et bord. Ja, det er fandme... det er kraftedeme rigtigt, det er godt til DF. Det er fandme rigtigt, det der. Ja, og så synes vi også, at børn skal have svinekød hele tiden, ellers så dør de. Ja, det er kraftedeme også. Det er fandme også godt set. Det er med en god debat, I tager op der. Og så synes vi også godt, sådan en liste her med navnene på 685 mennesker, hvor en af dem måske er terrorist, den kan vi godt lige tillade os at offentliggøre over hele landet. Ja, fedt, mand. Det minder slet ikke om nazisterne. Nej. Det er rigtig, rigtig flot. Jeg synes, DF skulle sige tak. Helt ærligt, jeg synes, de skulle sige tak til muslimerne. Fordi hvis ikke der var nogle mennesker i det her land, der var lidt anderledes, som kunne skræmme dumme mennesker til at stemme på DF, så havde de ikke nogen vælgere. For 4 måneder siden, der var ikke nogen, der gav en fuck for, hvad børn fik at spise i børnehaverne. Bare det ikke var sandslåtte hele tiden. Nu er det vigtigste i verden, at børn får svin konstant. Svin hele tiden. Det er lige meget, om de ikke vil have det. De skal bare stoppe fodres med svin konstant. Vi får sådan en generation af børn, der tror, de dør, hvis ikke der er flæsk inden for en radius af 10 meter hele tiden. Man. Bare vågner om natten med abstinenser. Jeg har ikke fået flæskesvær i 28 minutter. Har tanken åben, jeg håber det. Det er bare en af de der kampe, som voksne mennesker tager, fordi voksne mennesker er barnlige, og så ender det med at gå ud over børnene i sidste ende. I skal ikke bilde mig ind, at børn gik op i det her før. Vis mig en 4-årig, der sidder i sin klapstol med en hagesmæk og bare sagt, ja, det er så meget lækkert, det her bugnende tapasbord, men jeg kan ikke få op af nogen leverpostej. Jeg havde glædet mig til at sidde og døbe mine fedtede snotfinger i leverpostej. Hvad fanden skal jeg døbe dem i nu? Hummus! Fy for satan, jeg troede, det var et kristenland, det her. Jeg finder et andet sted at skide min flyverdragt, du. Og så er halalslagtning også blevet det vigtigste, man kan have en holdning til, fordi det åbenbart er sjovt. Altså, jeg forstår det ikke. Fødevarestyrelsen og Dyrenes Beskyttelse har været ude og sige, prøv at høre her, slap lige af. Når man halalslagter dyr i Danmark, så bedøver man dem lige først med sådan en stempel, så det er i princippet det samme, vi har gjort i fucking 2000 år. Hvad fanden er I sure over? Men folk er stadigvæk rasende. Nej, jeg vil ikke spise det, det smager muslim. Og så starter folk altid med at sige, men det er fordi, jeg går op i dyrevelfærd. Jeg vil gerne have, at de dyr, jeg spiser, de er blevet slagtet på en human måde. Okay, men det er også fint nok, så skal jeg lige stoppe dig en gang. Fordi når man gør noget på en human måde, så betyder det, at man gør det, ligesom man vil gøre det ved mennesker. Og sidst jeg tjekkede, slagtede vi ikke mennesker. Hvordan slår man dyr ihjel på en human måde? Hvordan gør man det? Bilder man folk ind i den her flok køer af terrorister, og så sender teenager med rifler ned for at myrde dem, eller hvad? Er det det? De her køer har måske atombomben. Så er der frokost, mand. Det var godt, vi havde den mistanke. Ja. Så gik det helt humant til. Det var fandme godt.
Det, der pisser mig af ved det, det er, at folk ikke vil indrømme, hvorfor de er sure. Det er der nogen, der gerne vil, men de fleste siger, at det er fordi, det er noget med dyrevelfærd. Nej. Det er den der bøn der. Det er det, folk er rasende over. Det er fordi, der står en gammel mand med et skæg og siger noget på arabisk og bare, nej, jeg kan smage det. Det smager koranvers. Det er ulækkert. Mit banæssovsbudget er steget voldsomt, fordi jeg skal klasse så meget. Jeg synes bare, det smager dårligt. Vores statsminister var ude for 2 uger siden og sige, jeg kan altså godt forstå, hvis folk gerne lige vil vide, om det kød, de sidder og spiser, der er blevet bedt en lille bøn foran det. Det kan jeg da godt forstå. Det kan du godt forstå, Helle. Det kan du godt forstå, at folk gerne vil vide. Men det kan jeg da også godt forstå, hvis man tror på magi. Men så skal man ikke bekymre sig om, hvad man får at spise. Det skal personalet på Sankt Hans nok klare for dig, du. Men det kan vi godt. Vi kan godt hoppe med på den galej. Det kan vi godt lege. Så vil jeg gerne vide præcis, hvad der er blevet sagt til mit kød, inden det er blevet slagtet. Jeg vil altid vide, hvad der er blevet sagt til mit kød, inden det er blevet slagtet. Jeg vil godt vide, hvis slagteren har haft et skænderi med sin kone aften før og bare taget aggressionerne ud ved skærmaskinen. Bare stået, jeg skal kraftedeme nok selv bestemme, hvornår mine sokker er hullet nok, til de skal smides ud. Så skal de stå på pakken ved siden af de andre oplysninger. 400 gram hakket oksekød. Det er kraftedeme altid dig, der holder fjernbetjent i en kælling. Så kan man sige, ej, den lyder lidt vred. Jeg prøver lige at tjekke den her over. Dejlig marineret. Det er sådan en, hvor der står, ej, det er kraftedeme altid mig, der skovler sne. Jeg troede fandme også, du havde arme, selvom man ikke kan mærke det, når vi dyrker sex. Sådan en dejlig lille citatbøf. Nå, men så kan man også gå ind til slagteren og sige, jeg kunne godt tænke mig sådan et stykke kød, hvor der måske lige var nogen, der havde fortalt en lille vits. Jamen sådan en dejlig humørkylotte, det kunne jeg da godt tænke mig. Det lyder da rigtig sjovt. Har du ikke sådan en? Jo, det har jeg. Jeg har sådan en lige herovre. Haha, en dansker, en tysker, en svensker. Den er altid sjov. Det, jeg synes, der er sjovest ved DF, det er, at det, de sådan råber meget op om, det er, at muslimer de er meget fundamentalistiske. Det synes jeg er så fedt. Fordi det er vi jo slet ikke med det svinekød efterhånden. Nej. For 10 år siden, der var det ikke en del af det at være dansker og spise svin. Det var bare noget, vi gjorde, fordi det smagte godt, og vi havde meget af det. Så, det kan vi da lige så godt. Nu er det bare det vigtigste i hele verden, mand. Hvis ikke du spiser svin, så kan du ikke blive dansker. Rigtige danskere spiser svin. Rigtige danskere børster tænder i svin, mand. Rigtige danskere har altid svin på sig lige meget, hvor de er. Du skal altid have en pakke kogt lommeskænke lige nede i lommen. Må jeg se din pakke kogte lommeskænke? Jamen, sådan en har jeg ikke. Så er det ud af mit land, mand. Det er kraftedeme ikke i orden, det der. Så det er så sindssygt. Jeg synes bare, vi er nået til et punkt nu, hvor man bliver nødt til at indrømme, hvis man stemmer DF, så er man enten lidt ond eller lidt dum. Nå, men det er de 2 valgmuligheder, man har. Så må man vælge. Hvis man er lynende intelligent og stemmer DF, så bliver man nødt til at stå ved, ja, jeg er lidt racist, så det gør mig lidt ond. Men jeg gider bare ikke høre på de der mennesker, der siger, nej, men jeg er ikke racist, men jeg stemmer DF, fordi DF er jo gode mod de ældre og dyrene. I modsætning til alle andre partier, eller hvad? Der bare går til valg på, jamen hvis vi får magten, så starter vi med at myrde pensionister og katte. Det er første punkt på dagsordenen. Det er så sindssygt. De slår sig også op på, jamen vi er DF, vi er danskernes parti, vi er for danskhed og danske værdier, men de er jo fandme også de første til at miste troen på alt, hvad der hedder dansk sammenhold. Hvis der er 2 mennesker, der siger, vi vil gerne have sharia-lovgivning i Danmark, så får de bare en blodstyrtning inden Folketinget, bare løber rundt, nej, det må aldrig ske, det må aldrig ske, det må fandme aldrig ske. Så der bare tænker, hvordan fanden skulle det også ske, mand? Hvordan skulle det ske? Skulle det ske over natten, eller hvad? Bare vågne op om morgenen, nå, det regner, man må stene kvinder, det er kraftedeme vildt nok. Jeg er sgu glad for, at jeg ikke har taget mig en uddannelse, må jeg indrømme. For ellers ville jeg have dårlig samvittighed med at stå og sige det her. Hvad hedder det? Nej. Jeg er glad for, at jeg ikke har taget mig en uddannelse, fordi vi bor i Danmark. Og vi har stadigvæk janteloven. Vi er lidt sådan et land, der siger til unge mennesker, skynd dig at tage en uddannelse, så du kan blive klog. Men du skal fandme ikke komme og lære mig noget. Det er jo det, vi siger. Vi gider ikke høre på eksperter. Kloge mennesker, de skal lukke røven, hvis ikke de siger det, vi gerne vil høre. Ellers så skal de bare skydes, mand. Hvis eksperter siger noget, der kræver, at vi skal ændre vores måde at tænke på, så er vi sådan lidt, nej. Nej. Det gider jeg ikke. Hvis der står en økonom i fjernsynet og siger, prøv at høre her, finanskrisen, det var bankernes skyld, så er vi alle sammen sådan, ja, det er kraftedeme med, mand. Ja, jeg har også engang haft en dårlig oplevelse med en bank. Ja! Økonomer er rockstjerner. Woo! Men hvis en økonom siger, at finanskrisen, det var lidt vores allesammens skyld, fordi uendelig vækst er en illusion, og man kan ikke blive ved med at bruge penge på ligegyldige ting, så er vi sådan lidt, det ved du ikke noget om. Jeg er økonom jo, ja, men jeg arbejder nede i Matas, og her den anden dag så jeg et afsnit af Kontant, så på den måde skal du bare lukke røven.
Jeg begynder at græde, hver gang jeg åbner en avis og skal læse om, hvordan politikerne vil have os ud af finanskrisen. Fordi de siger bare det samme alle sammen. Vi skal bare gang i væksten, bare gang i væksten, bare vækst. Bare gang i den igen, så går det hele bare rigtig godt. Man er bare nødt til at sige, prøv lige at stoppe en gang. Fordi jeg er ret sikker på, at det var vækst, der var skyld i, at vi havde en finanskrise til at starte med. Man kan jo ikke bare blive ved med at gøre det samme, og så håbe, problemet løser sig af sig selv. Det svarer kraftedeme til at køre galt med 250 km i timen og overleve. Og så kommer der en og siger, nå, hvad kan du så lære af det? Jamen, jeg kan vel blive bedre til at køre 250 km i timen. Det er da det eneste, jeg har lært af det. Altså, det er da bare et spørgsmål om at spænde hat og briller, og så prøve igen. Vi er så retarderet, mand. Jeg ville virkelig ønske, at vi havde lært noget af det, og begyndt at overveje, om det der med konkurrencesamfund og vækst og sådan noget, det var en god idé. Men nej, det er en pissefin idé. Alle er så mega liberale i det her land. Og jeg ville ønske, at jeg også var det. Det ville jeg virkelig. For jeg synes, det er en smuk tanke, det der med, at man kan, hvad man vil. Men jeg kan bare ikke lade være med at tænke, at alle liberale mennesker er også lidt nogle hyklere. Fordi der er ikke nogen mennesker, der er liberale hele vejen igennem. Joachim B. Olsen, han er den mest liberale mand, jeg kan komme i tanke om. Nej, men begge hans boller sidder til højre. Det er bare det, jeg siger. Men jeg tror også, der er lidt socialist i ham, når han opdrager sine børn. Fordi hvis ens barn kommer grædende hjem fra skole og siger, de andre driller mig med, at jeg er tyk, så ville den rigtige liberale måde at reagere på, det ville være lige at sætte sig på huk og sige, nå, lille skat. Men de andre siger jo bare, at du er tyk, fordi du er det. Jamen, de ved godt, det er usundt at være fed, og det er dårligt for samfundsøkonomien. Så på den måde skal du vel bare droppe den tabermentalitet, de lille fede svin. Godnat. Det er så sindssygt. Vi er så liberale alle sammen, og så har vi stadigvæk et kongehus. Det er også mega fedt. Så har vi lige familien på verdens højeste overførselsindkomst, der er født til magt. Det er mega liberalt. Det er slet ikke hyggelig. Nej. Vi har stadigvæk et kongehus. Der er stadigvæk folk, der synes, vi skal beholde kongefamilien. Og så er der folk, der ikke er gamle damer. Og jeg har kraftet med en gammel dame, og jeg har taget den der diskussion for mange gange, for jeg synes, royalister er så belastende. Fordi det første, de siger, når man diskuterer med dem, det er altid, prøv at høre her, kongefamilien, det er faktisk en fantastisk turistattraktion, at du ved. Og så lige bagefter siger de, og du skal ikke sidde og lave nogen majestætsfornærmelser. Som for eksempel at kalde dronningen en turistattraktion, eller hvad? Om jeg må ikke tale grimt om dronningen, du må godt sammenligne hende med Bonbonland. Fedt. Men vi skal da bare lige være enige om, at vi er enige. Men de har jo ret jo, Det er jo en turistattraktion, det er det jo. Ligesom den lille havfrue. Og der synes jeg godt, kongehuset kunne lære lidt af den lille havfrue. For hvorfor er hun stadigvæk populær? Det er fordi, hun lige får hugget hovedet af en gang imellem. Jeg siger ikke, at vi skal hugge hovedet af kongefamilien. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det vil være god PR. Jamen, det ville. Den franske revolution, den snakker vi stadig om. Det er flere år siden. Det er den perfekte PR-stunt. Jeg elsker bare de der argumenter. Nej, men det er fordi, det er en god turistattraktion. Ja, men det er jo stadig forkert, jo. Du kan ikke bare, ja, men der kommer folk og kigger. Nå, okay, jamen så voldtager vi da bare folk på strøget hver weekend. Det er jo godt for turismen, åbenbart. Men det er så sindssygt. Vi kan ikke bare beslutte sådan nogle ting. Jeg forstår ikke, hvorfor noget ikke kan være en god turistattraktion, selvom det er lukket. Der vil jo stadig komme folk og kigge på det. Ting kan da godt være en glimrende turistattraktion, selvom de er lukket for længst. Bare se på Auschwitz. Der kommer der væsentligt flere betalende gæster nu, end dengang det kørte rundt. Og de går derfra med en meget bedre oplevelse. Det er perfekt, hvis du spørger mig, men det gør I ikke. Jeg synes bare, det er sjovt. Kongefamilien, dem kan vi kraftedeme godt lide. Dem kan vi alle sammen godt lide. Nej, de er søde og daller rundt på sådan en jagt, der klipper bånd over og føder børn og bruger alle vores penge. Det er mega fedt. Men nogen vi ikke kan lide, nogen vi alle sammen hader i det her land, det er vores landmænd. Fy for satan, dem kan vi ikke lide. Dem har vi alle sammen noget imod. Det er, men ved du hvad? Landmænd, de lever i EU-støtte. Boo! Og landmænd, de sviner med kemikalier. Boo! Og landmænd taler grimt til deres dyr. Boo! Man må ikke tale grimt til dyrene. Boo! Og jeg har det bare sådan lidt, jamen, hvem er det, der får dem til at være sådan? Hvem er det, der er skyld i, at landmænd er sådan? Det er jo os. Det er jo os, der ikke gider betale penge for mad. Det er jo os, der får en blodstyrtning, hvis vi står nede i Netto, og en skinke koster mere end 50 kroner bare for himmel op. Hvad fuck er det for noget kødtyranni? Jihad! Man kan jo ikke tillade sig at klage over kvaliteten af noget, hvis man ikke gider betale for det. Hvis du går ind til en frisør, der skilter med dameklip 50 øre, så kan du heller ikke tillade dig at blive forarvet, hvis hun hiver en ukrudtsbrætter frem og siger, nå, hvor sort hvor er det i toppen. Du skal nok holde dig for øjenbrynene, det skulle nødt til dumt ud, jo. Det er jo så åndssvagt. Og jeg er egentlig, principielt er jeg egentlig, nej, det er også forkert at sige, men det der med, at de sviner med kemikalier og lever af støtte, og nogle gange mishandler deres dyr, det er én ting. Men det, jeg ikke forstår, det er, at det er blevet en dårlig forretning at lave mad. Det er kraftedeme underligt. Det er kraftedeme underligt. Det er blevet en dårlig forretning at lave det eneste, vi alle sammen har brug for hver dag. Udover sex. Men det kan vi ikke tvinge landmænd ud i, synes jeg.
Det er mærkeligt, fordi landmænd, det er jo ikke sådan nogle gamle mænd, der bor ude på landet og har en båd og ikke bidrager til samfundet overhovedet, bare står og sælger ting, folk ikke har brug for, når de kommer kørende. Hej, kunne du tænke dig et par gamle hullede vader, så en Wunderbaum? Så kan jeg godt forstå, at vi tager støtten fra dem, men det er folk, der laver vores mad, mand. Hvis jeg startede et landbrug i dag, så kommer jeg til at skylde penge væk resten af mit liv. Men hvis jeg sætter mig ned og laver en app, der kan tage et billede af dit ansigt og lave det om til en røv, så er jeg millionær i morgen. Det er jo det, der er galt med verden. Hvad kunne du tænke dig en dejlig økologisk bøf for en ko, der har haft et godt liv? Nej, det lyder lækkert, men det lyder også lidt dyrt, så nej tak, det ved jeg ikke. Hvad så med den nye Assface-app? Ja, det lyder fedt. Det er rigtig... Ej, den vil jeg gerne betale mange penge for. Den er sjov, den virker allerede. Ja, du skal lige tænde din telefon. Du står og spejler dig i pagskærmen, din fede lille. Det er så åndssvagt, mand. Der er selvfølgelig også nogen, der har løsningen på det der landmandsproblem der. Vi skal jo bare lade være at have landbrug i Danmark. Bare få det fra udlandet. Bare få al vores mad fra udlandet. Ja, det er da en mega god idé, mand. Nu får vi de der indiske børn, der laver vores tøj, til også lige at lave vores mad i den fritid, de ikke har. Så er det da slut med dyremishandling. Det er da helt sikkert. Det er fandme så dumt, mand. Problemet er jo ikke, at vi har for mange landmænd i Danmark. Problemet er, at vi har for få. Fordi vi alle sammen har travlt med at flytte til København og blive stand-up-komikere, seksologer og modeeksperter. Hvad fanden ved jeg? Jamen det vil være noget. Gør noget godt for miljøet. Æd en indretningsarkitekt. Bang! Det vil være en kampagne, man kunne forstå, men det får man jo ikke folk med på. Nej. Jeg synes, det er åndssvagt. Og jeg synes også, det der med dyrevelfærd, det kan vi godt blive enige om. Det skal man selvfølgelig gå op i. Man skal selvfølgelig ikke mishandle dyr. Men selv ved dyrevelfærd, der er vi nogle fucking racister. Fordi vi går ikke lige meget op i dyrevelfærd. Der er nogle dyr, der er okay at slå ihjel, og andre, der er sådan lidt... Hvis der er en gris, der er blevet sparket til en landmand, så bliver vi sådan lidt... Du må ikke sparke til grisen. Men hvis det er en mink... mink har deres egen fangruppe jo. Det er sådan nogle unge mennesker, der farver håret sort og løber ind på minkavlerier og sparker lågen op og bare slipper mink ud og bare råber pels er mor, pels er mor. Jeg har det sådan lidt, hvis ikke du er vegetar og du er imod pels, så er du en fucking hykler, fordi bacon er også mor. Men det smager godt jo. Det smager rigtig godt. Du kan ikke bare... Jeg bliver rasende, når jeg ser sådan noget ske, fordi hvis man lukker mink ud i naturen, så sker der to ting. De fucker omgivelserne op eller bliver kørt i smadret i trafikken. Så er du en lige så stor dyreplager, som du synes landmanden er. Og det er også derfor, at folk ikke sidder derhjemme og ser nyheder fredag aften og så får øje på, prøv at se, gamle mennesker har det dårligt på plejehjemmene. Så løber de ind og tager en Batman-kap på og løber ned på plejehjemmet. Sparker der, og kom så gamle mennesker! Ud i naturen! Gamle mennesker skal ikke bo på plejehjem, de skal bo rundt om søen og lave snobrød! Ja, jeg vil fri gamle mennesker! Gamle mennesker skal bo i friheden, ja! Fordi vi ved godt, hvad der sker, når man slipper gamle mennesker fri. De fucker omgivelserne op og bliver kørt i smadret i trafikken. Det er sgu meget fedt. Jeg ved sgu ikke, om jeg skal have børn nogensinde. Det vil jeg godt lige sige. Men jeg har tænkt over, hvis jeg skal, så vil jeg gerne have, at de skal bo på landet. Fordi jeg er selv født og opvokset på landet, og det har jeg ikke taget skade af. Men jeg vil gerne have, at mine børn de skal bo endnu længere væk. Jeg vil gerne have, at mine børn de skal bo i Sønderjylland. Det vil jeg gerne. Fordi jeg vil gerne have, at mine børn de skal være i form. Og jeg forestiller mig, hvis man bor et sted, hvor der er en radius af 9 km, bor der 900 børnelokker, så lærer man løbe stærkt. Ja, men de der forældretrusler, vi andre fik, de virker jo i Sønderjylland. Der bliver med ro på bagsædet, hvis du lige stopper stationcaren i en mørk skov lidt uden for Tønder og siger, skal I her gå hjem, eller hvad? Nej, det tænker jeg nok. Så lader vi lige være med at synge med på Lady Gaga. Ellers er der dillerbummelum i den mørke skov. Vi kører igen. Pædofili. Jeg kan godt lide at snakke om pædofili, fordi det er en af de der ting, hvor der bliver lige så dårlig stemning, når man taler om det, som hvis man bare går ud og gør det. Og det er fandme ikke i orden, mand. Man kan også mærke det her, inden folk er sådan lidt, nej, det må man ikke tale om. Og jeg synes bare, det er så vildt, fordi det er et kæmpe stort problem, og den voksne ting er at kunne tale om sådan noget, men det kan vi ikke i det her land. Nej. Hvis ordet pædofili bliver nævnt i den offentlige debat, så går vi amok. Så bliver vi 5 år gamle, bare står med fingrene i ørerne. La, jeg hører det ikke noget. Pædofili, det findes ikke i virkeligheden, det findes kun på film. Ikke sådan nogle film, jeg ser, det vil være ulovligt, men ellers er det bare kun ind i fjernsynet, det sker. Og det er så sindssygt, fordi hvis ikke man kan snakke om sådan nogle ting, så får vi det jo ikke løst, mand. Grunden til at snakke om det, fordi jeg læste en artikel i BT for noget tid siden efterhånden, hvor de havde skrevet et interview med formanden for Etisk Råd. Fordi han har skrevet en bog, hvor der blandt andet står, at nu hvor man kan få sådan nogle meget livagtige sexrobotter, der ligner voksne mennesker, så skulle man måske overveje også at lave de her sexrobotter, så de ligner knap så voksne mennesker. Der er allerede nogen, der siger, nej. Jo, fordi jeg ved godt, det lyder ulækkert, men ideen er jo, at så kan sådan nogle folk, der har lyst til sådan noget gris, de kan købe en robot, og så kan de få det ud i den, i stedet for at gøre skade på et rigtigt barn. Og det er jo faktisk meget smart. Men problemet er, at det kan man slet ikke forstå, når man læser BT, fordi folk gik amok i kommentarfeltet. De var helt op at køre. Nej! Hvis man knipper en robot, der ligner et barn, så er det etisk det samme som at knippe et rigtigt barn. Nej! Det er etisk det samme som at knippe en brødrester. Det er det, det er.
Jeg må godt have en toastmaskine ude i køkkenet. Jeg kalder Magnus 5 år, og så gå og knide min tidsmand op ad den hele tiden. Det gør ikke mig til pædofil. Jeg skal bare ikke invitere folk over på toast. Men jeg forstår ikke, hvad det er, vi er bange for, der sker, hvis pædofile kunne få lov at købe sådan nogle robotter. Det er jo ikke rigtige børn, det er jo bare robotter, det er jo bare legetøj. Men er det det, vi er bange for? At de bare får smag for legetøj, bare ikke kan styre det, bare løber rundt i alle legetøjsbutikker, bare jeg skal bruge noget Flexi-Tracks. Jeg skal have noget My Little Pony, det skal op i min røv, og det skal være nu! Bare løber ned og voldtager Fætter BR. Ikke butikken, Fætter BR selv. En eller anden uheldig praktikant i en maskotdragt. Har stået lidt for længe, for man mærker for det her. Ja, for livet, du. Jamen altså. Hvis man ikke kan tale om de her ting, så får man det jo ikke løst. Så sker der bare det, der skete i en børnehave for ikke ret længe siden. Der er kraftigt med en dansk børnehave nu, der har forbudt børnene at være nøgne og lege doktorleg. Fordi folk er retarderet. Altså, der er jo ikke noget seksuelt over et lille nøgen barn. Det er jo det klammeste, jeg kan forestille mig. Og man er fandme også en helt speciel form for optimist, hvis man tror, at det løser noget som helst. Hvordan er det, man tror, at psykopater fungerer op i hovedet? Hvis man tænker, nå, men så er det jo slut med voldtægt, hvis bare de har tøj på. Hvordan du tror, at voldtægtsforbrydere fungerer? Bare kigger ind over hegnet, når de alle sammen flyverdragt på, så gider jeg ikke i dag. Det er kraftigt nok. Det er for meget arbejde. Sådan en lynlås, den kan binde alt muligt. Det gider jeg kraftigt ikke. Vi kan jo alle sammen blive enige om, det er noget forbandet svineri, men den løsning, vi har lige nu, det er bare, at hvis der er blevet pillet ved et lille barn, så smider vi folk i fængsel. Så er det gået ud over et lille barn. Der er et liv, der er ødelagt for resten af det vedkommendes liv, og så har vi smidt manden i fængsel, så vi alle sammen kan gøre sådan her. Haha, så sker der aldrig nogensinde igen. Det er jo ikke sådan, man gør. Vi er jo nødt til at være smarte. Vi er nødt til at lokke dem i en lille fælde, så det ikke går ud over et rigtigt barn. Vi skal bruge vores hjerner. Og jeg har fandme været smart. Synes jeg. Fordi hvad er det, der ligner et rigtigt barn, uden rigtigt at være det? Det er Simon Emil Ammitzbøll. Ja, hvad er det, der endnu mere ligner et rigtigt barn, uden at være det? Det er Simon Emil i en klapvogn. Bang! Så kører vi ind på borgen og henter ham, og så får vi noget for skatpengene. Du er så nede i babysam og henter en klapvogn, og så smider vi det ind i røven på et salatfad med nogle betjenter og noget ræb, og så drøner til Sønderjylland. Så kan de sidde i en busk sådan her, så lokker du bare Simon Emil. Kom så! Lok det bedste, du har lært! Og så får vi fanget sådan nogle gamle klamme mænd, og der bliver pillet lidt ved Simon Emil. Det er win-win. Ja, bare kald mig problemknuseren. Jeg synes fandme, det er smart. Vi kan jo bruge den her metode til at løse alle mulige andre problemer også. Nekrofile skal da heller ikke have lov at løbe frit omkring. Sådan nogle mennesker, der slår andre mennesker ihjel for at have sex med dem bagefter. Ad for satan, stop. Det er da ulækkert. Det er en helt forkert rækkefølge. Stop. Det er vi også nødt til at fange, og vi kan gøre det på samme måde. Hvad er det, der ligner et dødt menneske uden rigtig at være det? Det er Linse Kesslers mor. Nej, den er folk altid for søde til at grine for meget af. Nej, det må man ikke sige, fordi det er sandt. Så det... men hun ligner jo kraftigt betrækket fra en gammel lædersofa, der er trukket over en stumtjener. Det er jo fuldstændig... Og hvad er hun, 34 eller sådan noget? Det er jo ikke i orden. Jeg kan ikke være den eneste, der synes, det er lidt mærkeligt, at ham, der holder sig bedst i familien Kessler, det er ham, der lever af at få slag i ansigtet. Det var alt, hvad jeg havde til jer. I er så søde. Tak fordi I kom. Giv en stor hånd til opvarmeren Mads Holm også. Det var fandme fedt, at I gad komme. Ha' en rigtig god comedy festival. Jeg håber, vi ses derude. Tak for det.